Gravity, og i dag så vil jeg vise jer mit fyrværkeri 2016-17. Det første vi starter med er et Grand Cru XO sortiment her. Det er XO2-udgaven, og det er det helt nye sortiment her fra Nyborg. Det her år. Det næste vi har herhenne, det er et Grand Cru kampagne. Der er omtrent 1 kilo krudt i hver sortiment. Dog fordelt på forskellige måder, så har vi i hvert fald Grand Cru kampagne, eller premiere, sorry. Her vikle, og her er der nogle hæftige vinkelbatterier samt en masse andre slags batterier. Der er også her har vi Grand Cru XO, det helt originale. Det er sidste år med det, så hvis I skal ud og have det, så skal I nok skynde jer. Det er snart udsolgt de fleste steder. Herhen har vi nogle Gitaro heksehyld, 3 pakker med 200 stykker hver. Der er omtrent, I kan læse det, hvis I se hvor meget, hvis I spæksene på det. Og her har vi et Thundershot 50 mm fra T. Hansen. Dem har vi 2 pakker i det samme køb. Det er den princip, de kører i år, hvor du kan få nærmest 2 for ens pris. Her, de her var 100 stykker 2 pakker. Og en pakke koster 80 kroner, så det er ikke halv pris. Her så har vi et julesortiment. Et lille et. Med nogle crackling balls, nogle jordsole, nogle blitzlys og nogle jumping jacks og sådan, og nogle roelys. Det kan vi ikke undvære. Og så har vi her nogle crackling balls, nogle blitzlys og andre jordsole, og på bagsiden nogle små fontæner og så videre. Det er et stort sortiment. Herhen så har vi en Gitaro mega hygge sortiment. Der er en masse, både mellem og store heksehylde. Så det er skide godt. Så har vi en til dem. Hvordan skal vi klare os nu? Og så har vi nogle 20 mm Thundershot fra Harald Nyborg. Det mener jeg koster 50 kroner for 10 stykker. Og det er så alt. Men sidst men ikke mindst, så kan vi jo glemme den dejlige fyrkat, som er Danmarks perle. Ja, det er en stor sølvfontæne med 540 gram nemkrudt i. Og den er skide stor i forhold til min hånd, kan I se. Det er en heftig fontæne. Til Hansen sikkert noget lignende, bare dog til 129 kroner. Den her koster 80 kroner i Harald Nyborg. Og det er så alt krudtet. Alt mit krudt for 2016-2017. Godt nytår og god jul. Pas på jeres fingre og øjne. Ses.